EU-lobbyismen er faktisk langt mere transparent end den danske lobbyisme. Jeg tror, der er mange, der tænker, at lobbyverdenen i EU er sådan særligt svær at gennemskue. Sådan er det faktisk ikke. EU har gjort rigtig meget for at skabe transparens. Der er et offentligt tilgængeligt register. Der kan man slå enhver organisation op. Man kan gå ind på landbrug og fødevarer for eksempel. Man kan se, hvad de arbejder for. Man kan se, hvor mange der arbejder med public affairs for dem. Man kan se, hvilke EU-udvalg de er med i, hvilke høringer de har deltaget i. Så mens vi i Danmark faktisk ikke har ret stor indsigt, så er der rimelig stor transparens i EU-systemet. Lobbyisme spiller en virkelig stor rolle i EU. Der er rigtig mange organisationer aktive, og det er jo både de danske interesseorganisationer, organisationer fra andre lande, og så en lang række europæiske sammenslutninger. Så de er aktive, de har masser af ansatte i Bruxelles, de har løbende kontakter både til parlamentsmedlemmer og ind i kommissionen.